Yes, vi er lige trænet. Det er bare de her episoder back to back to back. Får man evnen til at hoppe. Just a... Oh shit, hvordan tænkte vi at komme herhen? Ser meget glad. Sluk mig bort. Det bliver Q-Bones fucking winner-ark. Bare endda så ikke ud af. Q-Bone kan tage det der. Lad os se. Fucking skadush. Skadush. Lidt stærkere, så kunne den fucking one-shot dem her. Jeg har også købt nogle der potions. Ja, kutter mig. Okay. Time for tag out. Hvem er Foxy? Foxy kan sikkert også gøre en god del skade. Det er ikke effektivt, men det er stadig skade. Okay, ikke Foxy. Okay, skifter vi over til... Glinda. Smart move, du. Så smart. Uff. Skatush. Nej, tid til at gøre allerede noget at hive. Jeg tænker i hvert fald, at jeg får brug for Q-bunden den her. Jeg ved ikke lige, hvad der skete. Jeg følte, det var en abe, der blev lukket løs ud af gymmen. Yes, yes. Jeg er sådan ud fra den der ø der, det er derovre, jeg kan udvikle min Q-bone til noget lort af en Marowak, hvis jeg gerne vil det. Det er med at være ingen mening i mit hoved. Så fatter jeg ikke, hvor jeg er henne. Er jeg der? Jeg må næsten være her.
Så jeg kun complete det her område, men der er ikke så meget igen, to be fair. Okay, let's fucking do this. Ups. Jeg blev vist lidt cocky der. Okay. Så kører vi kraftedet med. Det kan godt være, at jeg kommer til at se sådan en lille sløring hernede, men det har jeg nok lagt mærke til alle episoden, fordi en fucking... Ja. Yeah. Ah, fucking hell. Wow. Wow. Jeg ved ja, jeg stopper ikke før, at den går sammen. Så var før den rammer, så er jeg bare sammen med det. Holy shit, man. Tænk nok, at fucking Dragon Rage kunne blive et problem. Jeg regner med, at det bliver sådan et stort problem. Oh, well round. Kæft, man, den dum. Hvis jeg havde brugt Dragon Rage, så havde jeg mistet fucking meget af mit, HP. Focus energy, I don't know if this is it, chief. Det giver den alligevel. And increase critical ratio. Whatever. Yes. Det kunne være brugbart. Jeg er ikke sikker på, at det også kan fjerne setup. Yes. Det er det, jeg valgte for det. Jeg tænkte nok, det kunne være en fucking Charmeleon. Det kræfter mig også bare en stærk Charmeleon. I forhold til uden Cubone. Kæft med musikken er høj. Det er helt vildt. Pony så. Ain't got nothing on my Linda. B efter det her kill her alle sammen. Man skal spille bare i floor til det kører sig i sit eget tempo. Det er meget, meget langsomt tempo.
Oh yes, I do. Make me a rich man. Har jeg nogle potions? Jeg vil tjekke noget medicin. Så også gør jeg den gør. When a close shape sweet went up. Mystery hold is oh yeah, det er rigtig en mystery. Oh well. Hey, thanks. Thanks, my dude. Thanks, dog. Se, det kunne godt blive lidt problematisk. Jeg tror ikke, jeg spiller et stærk over for det der. Oh well. Kunne det være, to be fair. Har det der move 100% accuracy? Se, det er et andet spørgsmål, som jeg gerne vil stille. Det ser sådan ud. Uff. Fiery Vortex. Og dø, please. Jeg bliver altså nødt til at gå tilbage, efter hvor jeg er fucking nede, fordi jeg skal parkour hele vejen heroppe igen. Det er ikke som med fucking electric type gym, hvor jeg bare kunne... Burp er endelig brugbar, selvom jeg ikke har brugt den endnu. Well. Time for some healing, boys and girls. Og vi ønsker at fantastisk, man går og klikker på for bare at interagere med NPC'erne. Jeg er lige gang med at klikke mit øje der, nemlig. Ja, jeg tror jeg faktisk, det er godt, at jeg ikke kigger efter en fucking Pokémon ting, man kan købe på Roblox-tingen. Fordi at hvis det var, så hvis den Pokémon døde der, så ville det bare være trist at kigge på den på min skulder hele tiden. Oh ja. If. Jeg har slikket ud med Cuber og se hvordan det går. Jeg kan få nogle gode early hits ind. Sebastian. Det er et weird navn til en fucking gym leader. Oof, de er high leveled. Oof, det er lige det som du ikke må gøre. Og så er critical hit. Uff. Det er fucking handicap med Cubone. Tid som en Cubone stadig kan klare det. What the fuck?
Det er det rene ondskab. Fuck it. Jeg skal give det over til Faxi. Faktisk kommer bare ud og fucking dodge med noget om. Kuj. Åh. Oh. Jeg er ikke en fucking andre Pokémon for at få den nedsværste action. Op til Linda. Okay, Linda. Vis mig, hvad du kan. Synk med en sang. Holy. Ja, så kan du kraftigt med lære det. Alt det fucking ild. Så var bare det sidste ikke er en fucking rock type. Eller noget. Vi er fucking godt, man. Magmar. Det skulle nok godt kunne gå. Jeg troede, det var en Macargo kort. Fordi jeg sådan havde fucking brugt Slugmas. Det er så ikke en ghost type endnu. Off. Fint, så jeg vel egentlig et ghost type move, er det ikke? Flip. Fuck! Okay. Det er et sats. Men det kan være, at det virker. Overheat! Holy shit, that wiped my fucking team! Holy shit, man! Kan jeg fucking skifte til? For helvede også. Fucking quick attack. Faktisk, jeg kunne ikke tage den, ikke? Fuck! Åh, fuck! Åh, den her gym er den... Åh... Og Cubone. Jesus. Det er virkelig vibet i dag. Kom så. Oh.
Jeg var ikke klar til den her hjemme. Ikke fucking klar. Holy fuck. Det er mig en graveyard. Graveyard. Hot damn. Uff. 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 Åh, det gør ondt det der. Jeg har kun den der tilbage. Så pot. Super pot er stadig fint nok. Kæft, mand. Jeg kan ikke fatte, at de næsten blev wiped. Jeg troede virkelig, det var over. Super repair, ja. Yes. Hvis jeg havde haft potions derinde, så havde det været så nemt. Åh, det havde været så fucking nemt. De sacrificede så mange Pokémon på det der. Åh, shit, man. Det er et nyt Pokémon, eller hvad? Så må jeg håbe på, at det ikke er, hvor Linda dør. Okay, Linda. Vis den, hvad du lavede af. Åh, fanden godt, hvor var det fanden skyld. Oh, thank God. Ikke mere vand, tak. Ikke mere fucking vand. Da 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 da. Okay, lad mig lige hurtigt tjekke. Break. Bronze. Jeg føler sgu også lige, at key items. Fishing rods. Not be found by any other way. Total of fishing rods available. Hvorhen finder jeg dem? Jamen for helvede, det er det ikke, jeg spørger efter. Nå, du har et fisherman house. Okay. Øj, øj, øj. Jeg kan fuck med Linda efter, hun lige har mistet alle sine fucking venner, mand. Haft som fejl, det kan jeg godt fortælle dig. Den der er gal. Den der er fucking pissed. Det er en fucking magma.
Jeg går ned, og så er der også ikke nogen flere med mod til 10. Jeg tror ikke, jeg har mange dog. Jeg vil stadigvæk taber, tror jeg. Jeg har et par ting, som jeg kan adde. Men jeg ser ikke nogen grund til at adde så meget ild der. Så det er det, hvad jeg går med. Men imens så har jeg alternativ, hvis Linda skulle gå bort. Altså virkelig gode tanker for Cubone. Det er da helt vildt, hvor trist jeg har mistet den. Og så er min gode encounter. Oh. Not bad, not bad at all. Ærgerligt, at jeg ikke kan få en Galado. Rimelig sikker på, at jeg ikke kan. Eller... Oh. Yes. Okay, prøv at se, om den gerne vil blive ind i en bold. Åh, nej, hvad ellers, det skal ikke. Primer ball. Fancy ball. En... Fuck you. Double team. Oh dear god. God animation, to be fair. Kan den overleve et ghost? Avoid it! Den var fucking paralyzed! To be fair, absorb vil nok være lidt bedre. Fordi jeg har brug for livet, og der er brug for at miste noget. Off. Kasserals, du skal være med en. Kaster en ny Prime Ball. Og tager. 1, 2, 3. Skide godt. Så kalder der. Perfekt. Not safe for work. Quick ball. Det er godt at have brugt. Okay, jeg har fået. Det havde været så sad rimelig godt. Jeg har intet mod Poliwag. Stor fan af... Hvad den hedder? Poliwrath. Politoed har aldrig rigtig været min ting, men... Jeg er lidt mere til beastly Pokémon. Ikke så meget de der... Søde, goofy Pokémon der. Det har sgu aldrig rigtig været mig. Jeg har haft en fucking wall type til den der ikke. Det var så godt. Det var så godt. Easy. Åh, det her sted her. Så jeg har et sted, som jeg fucking kan huske. Uff, uff, uff. Den der er stadig et par hangers issues, som I synes, hun skal af med. Ja. Yeah. Har du også et feel? Den der fortsætter. Hun er også en taber. Men man
kan godt sige, at taberen var den person, der endte med at være vinderen til sidst, fordi taberen stadig er i live. Morning Sun? Hvad er det Morning Sun gør? Sure, hvad hedder det Morning Sun? Usually called HP among various with the weather. Nah. Oh, så mange af mine Pokémon er så tæt på svær. Et godt stadie til at kunne udvikle sig. Åh, oh shit, der var en sneaker. Hey, den der er næsten samme hæl, tror jeg, som min. Okay, lille pelsbold. Tid til at blive incinerated. Jeg er næsten nødt til en. Hvad så, jeg gik ned og healede alt muligt. Så er det skidt. En af mig stadig ikke skifte uanset hvad. Men så altså kan jeg ikke stå en option til. Og lige ved om du vandt. I'm gonna burn you that much harder. I'm gonna boil you. Ja, det tror jeg, Linda er rimelig glad med. Linda, I don't know about that one. Lad os bare have plads til et fucking ghost type move, når det bliver en ghost type. Flaffy, sure. But easy. Easy peasy. Det er lidt irriterende. Critical hit, a beach. De er fucking godt, man. Oh, det er rigtigt, ja. Det er fair. Det er fair. At det bliver censureret. Det kan jeg godt forstå. That's safe for work. Men alle de andre er kraftedeme mærkelige. Igen? Wow. Jeg ved ikke engang, hvorfor så var det round. For en lille sang. Wow, der vil jeg virkelig bare gerne prikke det til mig, inden den går ned. Firebird. For også en sang. The song of my people. Ah, tænk det nok. Den lort. Attack. Så det er godt, det er det, som jeg bruger, er det ikke? Oh, special attack, you bitch. Så det er godt, det er det, som jeg bruger, hva'? Jeg må fucking normal attack.
Type attack i beach. Så er det med at dræbe den her flyvende satan. Eller hvad det nu lige gør. Wow. Det bliver ikke meget tættere på end det der. Betyder det, at jeg allerede får en curly her nu? Jeg er sikker på, det er level 15. Okay, fair nok. Bare et tomt hus. Der er mange trænere. Hun ser trist ud. Endelig noget incineration. I burned that cat to the ground. Kat mere. Say bye bye to your kitty. Bye bye. Bye bye kitty. Bye bye. Yes. Kitty, go bye bye. Bye bye. Bye bye kitty. Så har hun kraftedeme også en hund. Say goodbye to your doggo. Yeah, that doesn't work on me. Bye bye doggo. Bye-bye, doggo. Fucking stedseber, mand. Hvad var jeg kaldte den? Det så på. Hey, okay. Jeg er du ikke sikker på, at du er lidt for langt væk fra hende? Jeg er sikker på, at du kan komme meget tættere på. Ugh. Jeg ved bare lige den her. Vi skal få lidt mere levels til gutterne. Jeg skal bare bruge hele Further Step. Sige du en bug type user. Altså ikke et vand bug type. Der kunne virkelig godt snart bruge et fucking ghost type move. Jeg kunne også bare lade den overheat, men overheat er virkelig ikke et move, hvis jeg sådan skal lære på grund af special attack droppet. Learn it. Linda is not falling asleep today. De vil gerne have den falder i søvn. De er fucking godt, mand. Så bliver den da hurtigere. Hey, learn it, you little tadpole. Damn, endnu hurtigere. Can't catch these hands. Eller i det tilfælde de her bid, I guess. Jeg skulle lige sige ses, men der er ikke rigtig. Oh shit, well, it had to happen at some point, I guess. Det kan godt være, at jeg skulle lære den overheat nu.
Hvor der faktisk ikke har mere PV. Sure, lad os lade den Thunder Wave. Det er ikke en dårlig idé i hvert fald. Shots T-Whip, ja, i stedet for T-Whip. God idé, god idé. Yes, yes. Det er det, som jeg sagde, var det ikke? Thunder Wave. Gid jeg var det. Men det er vi ikke i endnu slok. Oh, that's kinda cute. Og Stacy Lumberjacks. Let the pitos out again and the time they've gone and made a damn. Yeah, det kan også være, at jeg bare putte sammen med nogle af de andre Pokémon, der godt kan have lidt sjovt derinde. Jeg tænker stadig, det er en god idé at lære min Linda. Use Linda. Overheat. Yes. Yes. Lad os bare fjerne lige her. Sådan. Okay, så det kan bruges multiple times, så det er fint nok alligevel. Kæft, men jeg bedøver stadig fucking søde. Fucking sød. Det er allerede gemt. Ja, der er så. Miracle Seed. Jeg kan ikke huske, hvad Miracle Seed gør. Booster power off. Okay, lad os give den til taber. Vi tager deres lille dag nogle af de andre fucking her forrest. Jeg er sikker på, at stød her nok skal gøre lidt. Nu er de gerne kæmpe. De nægter simpelthen. Ja, jeg skal på tusind. Okay, Shockwave. Hyper Fang. I underestimated these people. Overheat. Det er sikkert kun fucking badoops. Det er play mode. Det er sådan set lidt af dør. Jeg kommer til at løbe tør for special attack til sidst. Dealing. Fair nok. De er anderledes, I guess. Og lige den gik over hit med. Oh, der er rigtig en græs type. Not bad, not bad at all. Så hvis der blå fyr der, han er lederen. Kæresten gælder mig til. Ah. Linda skal have sin kaffe tilbage, ellers så bliver Linda sur. Lad os se medicin. Vi bruger så en der på Linda. Jeg ser ikke den der blitzel, der kom ud og kæmpe lige forløbigt. Prøv at give taber en chance. Se på tabu, og kan lave et lille nummer på de her bedøvelser. Okay, lad os se her.
Godt nok. Det er det bedste, jeg kan gøre lige nu. Headbutt. Oh damn. Critical. Jeg skal prøve at bruge Absorb. Jeg har det der Miracle Seed der på. Defense Curl. Få noget mere Gust. Roll out. Vel, the OG squad is gone, I guess. We're not fucking around now. We are taking the gloss off. Dear fucking god, man. Og vi er lige tør for fucking... Ej, mand. PP. Og det der roer, det kommer til at blive stærkere og stærkere. Sure. Et græs-type move vil ikke være dårligt i hvert fald. Nu har jeg lige mistet den eneste, som jeg kunne gøre det. Det fatter jeg, at det... Double team og sådan en teleport. Jeg kommer alligevel ikke til at bruge ting, ikke? Yes, yes. Oh well. Radicate. Det kunne være farligt, det her. Men lad os se, hvad der sker. En som jeg har bite. Så det er bare bide en lort. Og mit bide gør med, at det er en lille lort. Jeg flincher. Speed. Drik din kaffe. Drik din kaffe, Linda. Jeg ved, du har lyst til det. Altså. Skadoosh. Jeg kan ikke være lige med at sidde 10 med mig mere. Åh, men igen. Det var et af mine fucking insekter. Det går nok. Skal jeg flikke hen til Mr. Bossman, før jeg går tilbage og healer? Det er fint, så sikkert. Ej, som super repel use. Således. Men for helvede der også. Ja, så er jeg ikke sender mig ned. Jeg drak bare lige noget. Brug for min anden hånd. Den som man normalt bruger til musen. Men jeg taber, skal jeg hele graveyarden. Som alle sine brødre og søstre. Flere sure repels. Faktisk lige at skulle til at de der to steder. Ja, sure. Jeg føler jeg nok Pokeball til nok alt andet. Du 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 du
det. Nej, jeg tror det var fucking godt, ikke? Det kunne være, hvis vi nu fanden, må fucking bare tage mega vold, hvad? For jeg ved, der er mega evolution der. Og så... Well... Han er en mega Pokémon. For lige nu så ser squatten ikke super stærk ud. Nej, så ser kun ud som squatten 3 medlemmer. Det gik helt forkert. Jeg er til at proppe min fucking taber ind i boksen med Miracle Seed. Det kan jeg godt tillade mig at tage den af. Der var 100% til at være en fucking per barrel. Den er en legit war type, så jeg kan huske. Så nok bedst jeg holder mig til noget, der er... Well... Lige fire type. Kæft, han det gør nas. Nu er jeg hurtigere end nej, bitch. Det kan jeg nok ikke helt sådan varme i den anden tid af sagen. Go down, you big beaver, you. Han har flere. Well, I'm not actually that surprised, to be fair. Jeg glemte. Oh god. Og bare på det sidste, det er en form for grass type eller et andet. Eller bug type. Breaks the mold. Der healer lige lidt, da. Bare lige for at være sikker. Man den der hurtigt nu. Nå, overheat. Det er fair. Det er helt fint. Jeg har også lidt lavet shooten, hvis det er en curlier. Oh well. Og så prøver du at komme forbi. Og så er vi hen i en eller anden form for vandby, en art. Lagune eller ikke? Nej. Okay. Der var en fisker her. Er det... Interessant.
Jeg tror ikke, jeg kan bruge det her. Jamen fik jeg det ikke? Jeg tager det lidt af ikke. Må jeg se ikke? Det har en interessant farve i hvert fald, men det er i hvert fald ikke lilla. Det er i hvert fald en stor fed løgn. Der er en versus seeker i det her. For det kunne jeg godt bruge lige nu for powerleveling. Versus seeker. Jamen for helvede det også. Den her wiki sidder ikke specielt god. Fire items, mange fucking tak. Sideguard cube, fed. Ting expressor. Ingen versus seeker. Det er hvad der er. Okay. Jeg ved, at der må være en fiskemand her. Helvede. Hvad er det her? Det er sådan noget, man har hoverboard. Det er nok også det, som man skal bruge for. Kom derhen! Men jeg tror i hvert fald, hvis jeg skal kunne banke vand hjemme, så skal jeg i hvert fald sørge for, at enten få mig en grass type, eller fucking power level min curly er, så jeg godt kan jeg gerne have et item. Man tager et item. Well, jeg kender en alternativ måde til det i hvert fald. Jeg tror, det er rimelig godt. Se her. Et eller andet, du godt kan lære. Du kan ikke lære noget af det her, kan du vel? Ja, vel. Ah, vent. Take item. Fantastisk. Og til basic graveyarden. You go. Det er ikke den til, vi kan ikke spille lånet, men det kunne være en grass type. Jeg glemmer lige, at jeg fucking mangler en grass type. Det kunne være en fucking god grass type. Og så skal vi bare løbe op og ned, indtil lortet knækker. Jeg går ud fra det gym derude. Det er der, hvor fiskemandens sted, tror jeg. Ikke? Jo, 100%. Thank you. Okay. Lad os lige prøve at fiske. Jeg går ud fra, at det er okay for mig at få et enkelt encounter her i byen. Your fish rod juice. Hvordan bruger jeg den? Skal jeg klikke i vandet, eller? Ja, så er okay sådan der. Ikke dårligt. Magic Carp kunne være godt. Jeg er egentlig godt damn sikker på, at det her sted ikke ser specielt rainy ud. Det er en fucking Magic Carp. Quick ball. Sådan der. Der er en Magikarp til squatten. W. Ja, det skal nok carry os hele vejen. Flame charge.
kunne være brugbart som et alternativ til mig. Til altid Linda. Ikke til mig. Jeg skal ikke ind i spillet. Racer Shooter Speed, yes. Jeg ved, jeg har aldrig brugt charge alligevel. Så har vi fået et encounter her. Ind i byen. Jeg skal lige så give den til valgkampen, så giver for Magic Cup har ingen Vandtype moves. Og så ser vi lige godt kan træne mit team lidt. Måske få et encounter mere. Nå, så er jeg faktisk noget galt med gym, som jeg ikke vidste noget om endnu, fordi jeg gik derned. Og så skal jeg til at kæmpe med ham. Thank god, at jeg ikke ser ud, som jeg skal det. Fucking overheat. Den dodge er mit overheat. Og så incinerator er den bare i stedet for. Jeg kan ikke komme ind på det. De er fucking god, mand. Og jeg har mordet med. Og så vi skal double battle nu. Altså du ved det, Jake. Jeg kommer ikke til at hjælpe dig, hvis du gør noget dumt. Godt at vide. Ved du hvad? Bare prøv at smære sig en punching bag, hvis det er det, som jeg gerne vil. Hvorfor gik du efter fucking ildfuglen? Fucking idiot, mand. Ah, men for helvede, og så kan jeg ikke ramme. Det piger altså ender, at det er fucking confusion for alle andre. Au, au, critical hit. Fucking endelig. Og så bruger du fucking water pulse på den fletchling, og ikke Pidgeotto. Thank you, you fucking buffoon. Ja, tak. Fucking flamethrower. Ja, tak. Lad os brænde den her til grunden. Hvor er mit flamethrower? Jeg er så forvirret lige nu. Det er flamethrower, men det er ikke rigtig flamethrower. Heal på os. Syg, jeg skulle få jer for det brugt. Tak. Jeg dræbte mit encounter. Nej, det var bare noget dish. Det var bare noget dish. Og jeg kom til at tage imod et æg.
Mens jeg allerede... Ved du hvad, jeg tror jeg bliver nødt til at kaste min Magikarp væk, fordi at jeg kinda allerede havde modtaget en Pokémon i den by der. Oh well, jeg må bare fange Magikarp et andet sted. Sådan det. Men jeg tror jeg skal meget langt tilbage, før det giver mening. Jeg dræber hans fucking Umpirion. Har du fucking kære? Fucking burn, baby, burn. Oh yeah, you showed that to him. Det er så trist fucking at kigge på det der. Alle de levels som den får, og jeg kan ikke bruge det til en fucking skid. Det var også unfair, at jeg skal op mod en fucking YouTube lige før, at jeg overhovedet kan fange vand-Pokémon næsten. Ja, yeah, bare Poison Edge for Purion. Who cares? Jeg havde engang en Eevee marker. Men jeg er død til hele gymmen. På en eller anden måde, så det er sådan din skyld. Jeg ved ikke hvordan, men det er det. Jeg har ikke lavet med mening, baby. Det er sådan din skyld. Kan jeg release den? Næste sted.